Man kan altid spørge sig selv, hvilken campingvogn der er den mest perfekte, men svaret det er ikke særlig entydigt, for der er selvfølgelig mange svar på, hvilken campingvogn der er den mest perfekte, for det er virkelig individuelt. Jeg kan bare sige, at hvis du camperer hele året, og du godt kan lide en masse komfort, en masse udstyr, der er inkluderet i prisen, uden at du vel og mærket betaler spidsen af en jetjager for det, ja, så er den nye serie Alpina fra Adria en serie, du skal kigge nærmere på. Den findes i 9 forskellige indretninger fra ca. 6 meter til, hold nu godt fast, 9 meter. Og den vogn, vi skal ind og se lidt nærmere på nu, det er en Adria Alpina 663 HT. Herhen i bagenden af campingvognen, der er der så badeværelse, der er separat brusekabine, håndvaske og toilet. Du kan lukke døren, og man kan faktisk også godt være 2 personer herinde. Fra badeværelset, der går man så direkte over i soveværelset. Og i den her indretning, ja, der er dobbeltsengen, den er ligesom på tværs, og du kan gå hele vejen rundt om. Og det er jo selvfølgelig meget praktisk, at begge personer kan komme ud af sengen. Der er overskab, garderobeskab, og under sengen her, der er der et stort magasin, som du også kan nå udefra via en serviceklap. Og her fra soveværelset, ja, der går man så videre over i stuen. Og stuen, det må man sige, det er virkelig hjertet her i campingvognen. Det er en enormt stor stue. Der er en stor rundsidegruppe her, og så er der sofa-arrangementet herovre på den anden side. Der er tv-arm, så du kan sidde og se fjernsyn hen i den her del af campingvognen. Du kan selvfølgelig også dreje det rundt, så du kan ligge hen i dobbeltsengen og se fjernsyn. Der er igen magasiner under alle hynderne her, eller under sædegruppen her. Og bordet her, ja, det kan selvfølgelig også slås ned, sådan at hvis du lige får nogle gæster, børnebørn eller andet, så er der altså også nogle sovepladser herhenne. De er ikke optimale, men de fungerer. Godt med garderobeskab, rigtig fint lys hele vejen rundt i den her del af campingvognen også. En meget smart nyhed her i Alpina-serien, det er den nye Bluetooth-controller, som betyder, at hvis du har en eller anden form for streamingtjeneste eller andet musik, podcast eller noget på din telefon, ja, så kan du altså connecte til det her, og så kan du sidde og høre musik, få læst en bog op eller høre radio her i campingvognen. Og det er altså rigtig smart. Det fungerer rigtig godt, og det er nogle fine højttalere. Herhenne i foran af campingvognen, det er så køkken, og prøv engang at se et køkken, hvor god plads der er. Der er stort køleskab med separat fryseboks, der er gasovn, og så er der selvfølgelig også komfur, varmt og koldt vand og garderobeskabe. Men jeg synes faktisk, udover at jeg godt kan lide at stå og lave mad og have god plads til det, så synes jeg faktisk, den fedeste detalje herhenne i køkkenet, det er selvfølgelig det store skylight-vindue, der sidder herovre. Og jeg kunne lige forestille mig at stå her og så nyde udsigten, imens man står og laver mad. Det er virkelig en god detalje. Jeg bemærker også, at der er rigtig god gulvplads. Der er god plads til, at man kan komme rundt omkring hinanden her i midten af vognen. Hele Alpina-serien er til helårs camping. Der er glasfiber tag, glasfiber sider og glasfiber bund. Og det vil sige, at der er ikke noget, der kan suge fugt, og så er det i øvrigt også mere solidt. Den har alt det centralvarme, det er den født med fra fabrikkens side af, så du kommer heller ikke til at fryse. Hele Alpina-serien er virkelig fyldt med mange nyheder fra Adria, men jeg synes, den her model den er lidt mere spændende, fordi det er som om, de har taget alt det bedste fra alle de andre rum, altså den bedste køkken, den bedste stue, bedste soveværelse og bedste badeværelse, og så puttet ind i den her 663 HT. Så det er altså virkelig en meget interessant campingvogn.